Jeg hedder Jan Møller og skal være varmechef i den nye Bilka i Randers. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Som I alle ved, så er Kvickly nu lukket, og Bilka kommer til Randers Storcenter til august. Hvad sker der så nu? Jamen, vi skal i gang med at renovere de lokaler, vi har overtaget fra Kvickly. Den skal have hele armen, og det skal renoveres helt fra bunden af, så det tager noget tid. Så I kan godt glæde jer til, at når vi åbner, så har vi et spritnyt ferskvareområde, et spritnyt havecenter, og vi har et topmoderne varehus. Og hvad kan Bilka tilbyde jer? De kan tilbyde jer Danmarks bedste sortiment og største sortiment inden for fødevarer, non-food og tekstil under et tag. Og I kan også forvente jer masser af aktiviteter. Der sker altid noget i Bilka, så glæder jeg til at komme til Bilka i Randers Storcenter til august. Vi ses.